Jorden er 4,6 billioner år gammel. Hvis vi korter det ned til 46 år, så svarer det til, at vi mennesker har været her i cirka 4 timer. Den industrielle revolution begyndte for 1 minut siden, og vi har allerede udlagt mere end 50% af jordens skove. Prøv lige at tænke over det. Vores gruppe skal lave en kampagne for miljøet. Og problemet er ligesom, at folk er blevet fuldstændig ligeglade med miljøet. Man ser tusindvis af de her skræmreklamer, som skulle forestille og hjælpe os og motivere os til at gøre bæredygtige ting. Men de gør lidt det modsatte ved faktisk at skræmme os og vise de her store tal og uoverskuelige situationer, som vi står i, som vi ikke føler, vi kan hjælpe til. Hvilket gør, at vi vinder en anden kendt til. I stedet for vil vi gå den gode vej ved at bruge materielle ting som søde dates, pingviner, Sex i det fri, og derfor folk til faktisk at få øjnene op for vores kampagner. Og ting, de faktisk vil have, ting, de bekymrer sig om, det vækker deres opmærksomhed meget bedre, end hvis vi bare stiller situationen op, hvor forfærdeligt det står til. Tag bussen. Det kan være, du møder en sød fyr. En appetit vækker for pigerne, og en grund til, at de kan hjælpe med at fylde busserne, som faktisk gavner dem selv, udover at det skal være en byrde for dem. Det behøver ikke at være en byrde og være bæredygtig. Det er den vej, vi vil gå med vores kampagne. Vi har lavet et spørgeskema anonymt selvfølgelig, hvor vi har spurgt ind til, hvad folk lægger mærke til, når det gælder kampagneplakater. Så vi spurgte dem om, at miljøet interesserer dem, og hvorfor ikke. Her kan vi så se besvarelserne på de spørgsmål, vi har spurgt folk, som for eksempel interesserer miljøet der. Der er de fleste, kan vi så se, at de har svaret delvist. Industriel revolution. Den første revolution siger man begyndte cirka i midten af 1800-tallet, og den begyndte i Storbritannien, og den kom i forbindelse med, at dampmaskinen blev introduceret. I forbindelse med dampmaskinen, så kommer transporten, og før den transporterede man med sejlskib i en hestvogn. Nu kunne man sejle på dampskib og havfloder, og der kunne man bruge det samme skib overalt. Man får også lagt den første jernbane, og i Danmark var det i København. Var det fra København til Roskilde i 1847. Derfor eksploderede det bare. Så den første industrielle revolution kommer af dampmaskiner, som kan trække alt. Den anden industrielle revolution er efter 2. verdenskrig, som er grundlaget for hele vores moderne økonomi. Under 2. verdenskrig blev der lavet en masse opfindelser, og efter krigen blev det gjort op med en masse traditionelle mønstre. Altså for eksempel blev det mere normalt for kvinder at arbejde, og ikke bare være hjemmegående husmødre. Industrien blev også meget mere teknologisk, ligesom at computeren blev opfundet under krigen. Elektronik blev mere og mere indfanget i teknologien, og det blev en form for masseproduktion. Alle lande i Europa fik Marshallhjælp fra amerikanerne, og det skød på en måde den europæiske økonomi i gang igen. Nu hvor vi har miljø, har vi valgt at lægge meget vores fokus på elbilen. Det er, at transport det er jo noget af det, der udleder mest CO2. Der har været meget debat om elbilen virkelig er så bæredygtig. Det er, at når den bliver lavet, udleder den faktisk utrolig meget CO2. Så vi har regnet lidt på det og sat det ind i en lineær funktion, da vi tror, at elbilen den bliver mere bæredygtig den længere inden. En diesel- eller benzinbil udslipper i gennemsnittet 135 gram CO2 per kilometer, hvor en elbil udslipper 0 gram per kilometer. Som vi ser her er den lille streg, hvor den starter på 11.000, fordi at det er det CO2 den udslipper en elbil, når den bliver produceret. Her har vi så den blå streg, som er vores almindelige bil, og den udslipper 9.000 kilo CO2, når den bliver produceret. Vores lille elbil her, kan I se, at stregen den går bare lige ud, fordi hældningskoefficienten er jo selvfølgelig på 0. Hvor vores almindelige bil, den bliver ved med at stige, fordi dens hældningskoefficient er på 135. Så det vil sige, at i den længere ende, så vores almindelige bil altså udslipper mere CO2. Hvis alle Danmarks 1,9 millioner privatbiler, som tilsammen kører over 32 milliarder kilometer om året, blev udskiftet med elbiler, ville vi undgå mere end 1,8 millioner ton CO2-udledning hver eneste år. Ud fra vores analyse har vi set, at folk lægger mest mærke til fængende overskrifter, masser af farver og noget, som de kan relatere til. Vi har valgt at pakke miljøet ind i små appetitvækkere. For eksempel her har vi brugt lidt humor. Der er billeder af Emma, som der krammer et træ. Træerne er vores venner, ikke fjender, og så er stopfælding af rejeskoven og miljøet. Og så er vi sådan herover. Så jeg brugte en rigtig offensiv en, men det får folk til at kigge på den. Og der står, nu at du har sex i det fri. For eksempel har vi pakket miljøet ind, sådan at du ved godt, at bussen er fremlagt med søde fyre. Det får pigerne til at tænke mere over det. Og så får de også noget ud af at være bæredygtige.